Goddag. Til sidst. Jeg blev inspireret af jeres rigtig pæne borg sidst til at lave, til at vise en lille sjov til en GeoGebra, som jeg har lavet. Det er det her solsystem, som jeg har lavet her, og der kan I se, at jeg har tegnet nogle tilfældige planeter. De har hverken rigtig størrelse, rigtig farve eller rigtig afstand. Solen er mega lille og sådan. Det er ligegyldigt. Det var bare for at vise jer, at man kan lave sådan meget sjove ting. For eksempel hvis jeg trykker på play hernede. Yes. Hvad sker der så, tænker jeg? Så sker der det, at planeterne de kører rundt om solen i en forskellig hastighed, som jeg har været inde og animere ud på nogle grader. Som man kan se, der kører man skud herop. Og der kører free doors down. What? Det var bare en i Spotify. Det har ikke noget med at give mig at gøre. Det er snart. Nå, anyways, det er det, vi skal lave i dag. Vi skal åbne en dokument. Og Anna har lige stået og fortalt jer om nogle forskellige begreber. Og dem, som vi skal hive fat på i dag, det er blandt andet midtnormal, median og vinkelhalveringslinje, som er det, vi skal prøve at arbejde med i GeoGebra. Hvis I starter med at fjerne akse og gitter, det gider vi ikke at bruge. Det snyd, synes jeg faktisk, hvis man tager nogle af de her trekanter ud for akse og gitter. Vi skal have tom papir. Så er det bedst til at undersøge, om tingene, du ved, de altid passer. Eller et eller andet lort. Nå. De opgaver, vi skal lave, de kommer fra denne her bog, som hedder Geometri for lærerstuderende, som er en bog, som vi har inde på vores studie. Og vi skal lave nogle opgaver i den, som er meget sjov. Yes, vi går i gang. Og siger, at den første opgave, der står der, vi skal konstruere en vilkårlig trekant. Og en vilkårlig trekant er jo det samme som en tilfældig trekant. Og der går vi altså op her og vælger vores polygonværktøj. Og så tegner vi en trekant. Den kunne se sådan her ud. Den kunne også se sådan her ud. Den kunne, det styrer fuldstændig selv. Jeg kunne forestille mig, at der er nogen af jer, der gerne vil have den til at være sådan lidt pæn at kigge på. Det er lige meget, fordi lige om det kommer vi til at hive rigtig meget ind. Okay, det første vi gør, det er, at vi tegner midtnormalerne. Og midtnormalerne er altså nogle linjer, som der går fra midten af en af siderne og vinkelret, altså 90 grader. Vi tegner midtnormalen ved at gå op i det værktøj, vi har heroppe og vælge midtnormal. Så der tager vi den. Så går vi hen her og siger, at vi vil gerne have tegnet en midtnormal på det her linjestykke. Den kommer der. Så vil vi gerne tegne en midtnormal på den her. Det kommer lige der. Så vil vi gerne tegne en midtnormal på den her. Det kommer lige der. Det I så skal gøre, det I skal op og bruge skæringsværktøjet. Som altså kan sætte punkter der, hvor linjer skærer hinanden. Så går I hen og så finder I der, hvor den kommer frem og siger alle tre linjers navn. Trykker. Boom, så sætter vi et lille punkt der. Første opgave går nu ud på, at I skal ligesom formulere, hvad er det, der sker her med det her punkt, når jeg nu trækker i trekanten og laver den til en anden vilkårlig trekant. For eksempel her. Hvad er der ligesom? Der er et eller andet, som der altid gælder for det her punkt. Lige meget om det ligger derude, ligger herinde, man trækker der, der. Eller noget som helst. Hvad er det? Det kan I prøve at tænke over. Anden opgave. Der skal I tegne median. Okay. En median tegner vi ved. En median minder rigtig meget om vinkelhalveringslinjen. Vi kan enten tegne en ny tilfældig trekant. Vi kan også godt tegne den her trekant, vi har lige her. Jeg synes, I har rimelig godt styr på jeres shit. Så vi prøver bare at genbruge den her trekant. Og hvis der kommer til at være mange linjer. Og I synes, det blev uoverskueligt i jeres program, så må I lige fjerne nogle af dem. Det snakkede vi om sidst, hvordan man fjerner linjer, det gør man ved at trykke for eksempel herude, ikke? Okay, anyways, vi prøver at holde styr på det. Vi skulle tage medianer. Medianer, der går vi herop i vores punktværktøj, og så i stedet for at bruge skæring eller punkt eller noget andet, så finder vi midtpunkt. Okay, og midtpunktet fra den her linje, det ligger lige der.
Midtpunktet for den her linje ligger lige der, og for den sidste linje ligger lige der. Og det er jo sjovt nok, fordi at det var der, hvor vi også tegnede vores midtnormaler. Og midtnormalerne ligger på midten, så der kan man se, at det var rigtigt nok. Men vores medianer er lidt noget andet end midtnormalerne, fordi medianerne behøver ikke være vinkelrette på linjen. Så derfor så går medianerne fra det her punkt til det modsatte hjørne. Og fra det her punkt til det modsatte hjørne, og fra det her punkt til det modsatte hjørne. Okay, så går vi ind og vælger vores skæringsværktøj og finder punktet, der sker her. Det ligger lige der. Super. Nu trækker vi igen i trekanten. Og så skal vi nu vurdere, ligesom i sidste opgave, hvad sker der med det her punkt herinde, når jeg trækker trekanten? Hvad gælder ligesom altid? Hvordan hænger de her linjer og det her punkt sammen? Prøv at formulere noget. Yes, det var opgave nummer 2. Efter 2 kommer vi til opgave nummer 3. Yes, i opgave nummer 3, der skal vi tegne vinkelhalveringslinjer. Vinkelhalveringslinjer tegner vi ved at gå op i det her værktøj, hvor vi også tegner vores midtnormal. Så tager vi så det, der hedder vinkelhalveringslinjer. Hvis man vil have tegnet vinkelhalveringslinjen fra den vinkel, der ligger herop, så tager man først det her punkt, så vælger man det her punkt, og så vælger man det her som det sidste. Fik jeg tegnet den rigtigt der? Jeg prøver lige forfra. Der, der og der. Super. Så vil vi gerne have tegnet det hernede fra. Der og så på det sidste hjørne. Der, der og der. Så tager vi vores skæringsværktøj. Og så finder vi lige det, hvordan der skal. Boom. Super. Okay, så nu har vi altså de orange, som var midtnormaler, og deres skæringspunkt, som der lå lige her. Vi har de sorte, som der var medianerne, og deres skæringspunkt, som der ligger herinde. Og så har vi vinkelhalveringslinjerne, og deres skæringspunkt, der ligger herinde. For det første, så skal vi lige prøve at få formuleret, hvad er det, der er med det her punkt. Ligesom der var med de andre punkter. Hvad er det, vi kan sige omkring det her punkt? Og så for det andet, så skal I gemme den her konstruktion, I har lavet lige nu. Om I har lavet det hele i én trekant, eller om I har lavet det i tre forskellige trekanter. Det er jeg sådan set ligeglad med. Men I skal gemme det her, fordi at vi skal bruge det de næste par gange. Fordi at midtnormal, median og vinkelhalveringslinje, det slipper vi ikke lige sådan med det samme. Jeg kan også afsløre med det samme, at den her opgave, den er ikke helt færdig, men den er færdig for i dag. Så det var lige det, jeg havde til i dag. I skal prøve at nu at lave det samme, som jeg har lavet her. Og til jer, der er de hurtige, så har vi selvfølgelig også ekstra opgaver med.